TV-shop, og en af de ting, som jeg lagde mærke til, når man ser TV-shop, det er, at man ser nogle mennesker, som man fuldstændig har glemt, pludselig reklamerer for noget, man så glemmer lidt efter igen. Men der var dog et produkt, som jeg synes var rigtig, rigtig spændende, og det var Zumba. Zumba er Zumba-dans, og derfor har jeg inviteret Zumba Fritz op i logen. Hej, Zumba Fritz. Hej. Hej. Hvor lang tid har du dyrket Zumba? Ja, Zumba det har dyrket cirka 3 måneder, men jeg har dyrket salsa før i 15 år. Virker det her Zumba? Det virker, det kan jeg godt love dig. Hvad sker der, når man danser Zumba? Ja, man siger ikke så meget. Man prøver at trække vejr og holder bevægelserne i gang. Men, bliver man sund, og taber man sig, eller hvad er ideen? Ja, man kan godt tabe sig. Man forbrænder omkring 1000 kilokalorier. Så, på en time. På en time? Ja. Hvor dyrker du det henne? Er det hjemme i køkkenet, eller hvor dyrker du dit Zumba henne? Altså, man kan gå til forskellige fitnesscenter. Man kan gå på Zumba-skolen hos mig. Zumba-skolen? Zumba-skolen hos mig, ja. Okay, du har selv dyrket det i 3 måneder og har åbnet en skole allerede. Lige præcis. Det er lige præcis. Fritz, kommer du ikke ned i gang, så lærer mig at danse Zumba? Jo, kom ned i gang med dig. Ja. Det kommer ikke så meget. Nu kommer Fritz ned og danser Zumba hernede. Vi skal have lidt højere musik, så vi kan danse med. Lidt højere musik, hvor man gerne vil med. Me bautizó fenomenal. Celia dijo que yo te amo. Sådan der, fantastisk. Zumba Fritz, hans venner. Det var meget hårdt. Og jeg kunne ikke engang trinne, og allerede nu har jeg tabt mig. Nu skal vi til at have en fyr.